Hej, og velkommen til det femte modul her i serien om CSS3 på nemprogrammering.dk. Det vi skal se på nu, det er webfonts. Og det går jo ud på at bruge nogle skrifttyper på din hjemmeside, som ikke er standard, som ikke følger med dit operativsystem. Og det er jo ikke helt nyt, altså det har man gerne vil gøre før. Og tidligere så har man været nødt til at bruge nogle tricks for at få det til at fungere. Blandt andet så har man brugt billeder i stedet for tekst. Man har kunnet bruge noget flash i stedet for, og ja, der er sådan lidt forskellige måder. Men de har deres ulemper. Så her kommer CSS3 også altså til undsætning og giver os altså muligheden for at kunne bruge vores egne skrifttyper. Så det skal vi prøve at kigge på. Og vi starter med, ligesom i de andre videoer, at prøve at kigge på, hvordan det ser ud med support, og skal vi bruge prefixes. Så hvis vi kigger her under Frontface Webfonts, så kan vi se, at der er rigtig fin support for det, og det er ikke nødvendigt at bruge nogle prefixes. Det er værd at lægge mærke til, at det er altså en working draft. Det vil altså sige, at den er ikke nogen anbefaling endnu, og den er heller ikke ved at blive det. Så der er nogle udfordringer omkring nogle forskellige implementeringer i forhold til, hvilke formater de her skrifttyper skal være i, og lidt andet ting. Men det kommer jeg lidt mere ind på senere. Men altså som sagt, browseren de understøtter det, og det er ikke nødvendigt at bruge nogle prefixes. Så lad os kaste os ud af det. Jeg har lavet lidt om på siden, sådan at i stedet for en kasse, så har vi nu noget tekst her. Webfont styre, det finder vi i hvert fald ud af, at det gør. Og hvis vi kigger på koden til det, så ser det sådan her ud. Og der er ikke så meget egentlig, jeg vil sige til det. Jeg har bare rullet lidt op i filen og fjernet nogle af tingene. Jeg har fjernet den div, der var før, og skriver nogle tekst i stedet for, og skriver det direkte i body. Og så har jeg så tilføjet nogle styles til body, for at placere teksten her. Så for at bruge dine egne skrifttyper på din hjemmeside, så er det klart, at så skal du have fat i en skrifttype. Og der er mange steder, du kan få fat i den, men du kan selvfølgelig få fat i den på nettet. Og hvis du googler efter webfont free, så finder du masser af hjemmesider, der tilbyder webfonte, der er gratis at bruge. Men selvom de siger, de er gratis, så skal du alligevel lige være opmærksom på, at der kan være forskellige licenser til de her skrifttyper. Og det er selvfølgelig noget, man er nødt til at respektere. Og det er ikke alle, man bruger kommercielt, og der kan være nogle forskellige begrænsninger. Så husk at læse licensen, der følger med skrifttypen. Yes. Og når du så har fået fat i en skrifttype og lagt ned på din computer, så skal du jo så lægge den sammen med resten af din hjemmeside. Her er filstrukturen til mit projekt. Jeg har HTML-filen liggende, jeg har CSS-filerne liggende, og jeg har så lavet en ny mappe, der hedder Fonts, hvor jeg så har lagt den skrifttype, som jeg har tænkt mig at bruge. Og den hedder så Chunkify. For at bruge den her skrifttype, så skal du så bruge et nyt nøgleord i CSS. Og det nøgleord, det er snabelag font-face. Og det er så et element, som du definerer i CSS. Og inde i det element, der kan du så specificere nogle egenskaber eller properties. Og de her egenskaber, de skal så i helt almindelig CSS-stil, der skal de så også være i tuber-parenteser. Okay, nu har vi så defineret elementet frontface. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal give det et navn. Og det gør vi ved at skrive font family. Og så kan vi så skrive et hvilket som helst navn, vi så har lyst til. Men det giver nok mest mening at bruge et navn, som passer med den skrifttype, som jeg har. Og min hedder så Chunkify. Jeg kalder det så bare Chunk. Det er navn. Og det skal vi så bruge lige om lidt, når vi så skal bruge skrifttypen. Det næste vi så skal gøre, det er så, at vi skal fortælle browseren, hvor kan du få fat i den her skrifttype her. Og det gør vi ved at bruge den property, der hedder src, som står for source, altså kilde. Og der bruger vi så den funktion, der hedder url, til at specificere en url til skrifttypen. Og min skrifttype, den lå vi så i en mappe, der hedder fonts. Og selve skrifttypen, den hedder chunkify.ttf. Og ttf, det er jo så filtypen på skrifttypen. Og det skal vi faktisk også fortælle browseren. Og det gør vi så ved, at vi efter den her URL her, så skriver vi så format.
Og ind i den, der skal vi så fortælle den, hvad er det her for et format, den her skrifttype fil er i. Og den her, det er så TrueType. Det skriver vi så. Godt så. Så nu har vi altså et element her, font face. Vi har givet skrifttypen et navn, så vi kan få fat i den. Og vi har fortalt browseren også, hvor den kan få fat i skrifttypen. Så for så at bruge den her skrifttype her, så skal vi faktisk bare referere til navnet. Og det gør vi ved at skrive font family. Og navnet, det er så chunk. Sådan der. Ja, og hvis vi så prøver at skifte over og opdatere siden, så kan vi så se, at nu bruger den så vores egen skrifttype i stedet for den anden før. Så der skulle faktisk ikke mere til, end de linjer her. Desværre så er det alligevel ikke helt så enkelt. Og det kommer så jo af, at det her modul, som vi bruger nu, det ikke er blevet anbefalet endnu. Så der er nogle forskelle mellem de forskellige browser. Og en af de ting, som blandt andet er forskellen, det er, hvilke typer, simpelthen hvilke filtype, som de forskellige browser, de forventer, at skrifttypen den er i. Her har jeg brugt den her TTF, eller TrueType format. Men der er nogle browser, som hellere vil have et andet format, og det gør det lidt kompliceret, fordi det betyder faktisk, at du egentlig er nødt til at have den her skrifttype her i forskellige formater. Det er ikke så kompliceret som rent CSS-mæssigt, fordi det du kan gøre, det er, at du kan have et komma her, og så kan du faktisk have en URL mere med en adresse på en anden, eller det er jo den samme skrifttype, men en anden filformat. Og så skriver du så format, hvor du skriver så, hvad det her andet format det ligger i. Og sådan kan du så altså have forskellige, sådan, de forskellige browser, så kan de så tage den, de allerhelst vil have. Men det gør det lidt mere kompliceret at bruge de her webfonts her. Men heldigvis, så er der altså et værktøj, der kan hjælpe os. Og det kan jeg godt tænke mig lige prøve at vise dig. Værktøjet, det ser sådan her ud. Det er et værktøj, der hedder, eller det ligger på en hjemmeside, der hedder fontsquirrel.com, og de har lavet sådan en font face generator. Og det, som den kan, det er altså, at du giver den en font, og når du så har gjort det, så konverterer den her font her til de forskellige filformater, som de forskellige browser bedst kan lide. Og det er smart, fordi at når du finder en skrifttype ude på nettet, så får du den som regel kun i et af de her skrifttyper her. Men så kan du også med den her, den kan altså lave de her om. Og det kan jeg lige prøve at vise dig. Hvis jeg nu vælger den, jeg har her, Chunk 5. Det er ikke sikkert, du kan se den, men den har jeg her. Gør den mindre sådan der. Chunk 5 har jeg valgt her. Boom. Så bliver den så uploadet. Og der er så nogle indstillinger her, men jeg vil bare anbefale dig at bruge den her, der hedder Optimal. Og så skal du så lige bekræfte, at du faktisk har lov til at bruge den her skrifttype her, sådan rent licensmæssigt, på din hjemmeside. Og det klikker jeg altså ja, og så downloader du bare. Og det der så sker, det er som sagt, at den, du kan se her, den arbejder, den konverterer den her fil her om til de andre formater. Men udover det, så laver den så også selve CSS-koden for dig. Og nu bliver den så downloadet, og så kan jeg lige prøve at finde den her. Den ligger i den her. Her i WebFontKit. Det er så hentet fra den her Font Face Generator. Og der ligger en HTML-fil, som så er en fil, der faktisk viser, hvordan den her type ser ud. Ja, bare sådan et eksempelvisning. Men du kan så se, der ligger altså også de her fire forskellige typer, og det er altså de her fire forskellige typer, som de forskellige browser forventer. Nogle af dem kan ikke forstå den ene, og nogle kan ikke forstå den anden, og nogle fungerer bedst, hvis den får det i det her format og sådan. Og det gør det lidt kompliceret. Og det gør det også lidt kompliceret med CSS'en, fordi at det skal altså skrives på en bestemt måde, for at det fungerer helt optimalt. Og det har den altså også genereret, det ligger i den her stylesheet CSS. Den vil jeg gerne lige prøve at vise dig indholdet af. Det er ikke så kompliceret, men det ser altså sådan her ud. Den har, som jeg fortalte dig, der skal være et navn. Det har den givet. Chunk 5 Regular kalder den.
Og så har den så lavet nogle forskellige ting her. Du kan se, der er blandt andet Internet Explorer Fix, og ja, der er nogle forskellige ting. Og du kan sagtens skrive de her ting i hånden. Det kan du sagtens gøre, men du kan altså også bruge den her generator her for at gøre det for dig. Og det vil jeg anbefale dig at gøre, fordi at så undgår du nogle af de fælder, der ligesom ligger i det, og undgår nogle af de problemer, som der kan være i de forskellige browser. Så det kan du også bruge det her. Og det er jo så bare, ligesom jeg viste dig i koden før, så skal du bare referere til navnet her. Du kan kopiere det CSS og sætte det ind i din egen CSS, eller du kan beholde den, og så bare referere til den i din HTML-fil. Det bestemmer du selv, men det giver nok mest mening at kopiere det, så det er din egen, så du undgår at skulle have flere CSS-filer end nødvendigt. Det gør også din hjemmeside lidt hurtigere. Så det vil jeg helt klart anbefale dig at bruge. Det vil helt klart gøre det lettere for dig. Og adressen, det er den har du her. Og ja, jeg vil anbefale dig at bruge den, fordi at du ved at bruge den, så slipper du altså som sagt for nogle udfordringer, der er mellem de forskellige browser, og så er du rimelig sikker på, at den kode, du har, at det virker i de forskellige browser. Så brug den. Det var det om WebFonts. Jeg håber, du synes, det var brugbart, og vi ses i den næste video.